opvaskæler, det er helt til tørt. Så. Der er rigeligt med vand. Ja, tak. Skal du for det? Ja, det bliver jo ved jo. Det gør det. Må jeg se, hvor jeg stiller? Det må du meget gerne. Og det er jeres kælder? Ja. Hvor dyb plejer den at være? Jamen, den er omkring et par meter. Og nu når vandet faktisk op til jeres stuegulv. Det kommer meget hurtigt. Jeg har ikke det her gode skærm.